fint. Åh. Det er godt, at jeg kan finde dig, ikke? Prøv lige at se, hvad jeg har her. Skal vi ride? Prøv at sætte den op. Hvad får den op på hånden? Så sprænder vi. Er der sjovt? Så hopper vi højt op sammen. Det er det, der var nogen, der var ved at regne.